Du lytter til anden del af Kældernæsmorderen, livstidsfangen Peter Larsen, som ud over sin livstidsdom for mordet på en købmand i Kældernæs, også gjorde sig bemærket, da han flygtede fra Nyborg statsfængsel. Han indledte dermed Danmarks historiens største menneskejagt og blev senere fanget i DDR bag jerntæppet. Dette er en Bjørn Nielsen-podcast, indtalt af mig selv, Claus Bjørn Nielsen. Første del af denne podcast sluttede med, at Peter Larsen netop havde påbegyndt sin flugt fra Nyborg statsfængsel. Peter Larsen havde netop kigget forsigtigt ud på gangen. 15 meter fra hans dør gik overbetjent Jørgensen nynnende væk fra cellen. Peter Larsen mørklagde sin celle, og dermed var flugten begyndt. Vi havde regnet med, at det ville være en smal sag at smadre vinduets sprosser uden for trammerne, men vi havde forregnet os. De var af solidt egetræ, og nu var der kun 16-17 minutter til, at betjentene kom igen på deres lejderrunde. 16-17 minutter mellem straffecellen eller friheden. For inden jeg dirkede mig ud af min egen og ind i Henrys celle, havde jeg skilt en stor hæftemaskine ad, og fra denne taget en svær jernstang med mig. Tilbage til cellen. Begge lagde vi nu kræfterne i for at få sprængt den solide egetræssprosse. Da det omsider lykkedes at få brugt med den, havde vi knap en halv snes minutter, før vi kunne regne med, at fængselsbetjentene kom. Henry kravlede først ud, og så gik det i fuld fart over til køkkenet. I vis tilbygning var anbragt forskellige håndværkerredskaber, blandt andet et par stiger. Døren til materialerummet var låst. Det vidste jeg på forhånd, og det var egentlig derfor, jeg havde taget jernstangen med mig. Det viste sig imidlertid umuligt at brække låsen op, for døren var halvråden, og beslaget drejede derfor bare rundt i en stor jernplade på dørens indvendige side. Vi måtte finde på en anden måde til at komme over fængselsmuren på. Jeg foreslog Henry, at vi tog et par murbukke, der havde været brugt til et stillads. De stod lige i nærheden. Han protesterede. Bukkene var alt for lave, sagde han. Vi må hellere smutte tilbage til cellen og udsætte det hele til en anden dag. Det var jeg klar over ville være en umulighed, da vi kun kunne komme ind i Henrys celle. Desuden kunne jeg nu høre, at de andre fanger ved vinduerne var begyndt at blive klar over, hvad der skulle til at ske. Flere af dem ringede på deres dørklokke og råbte til personalet, at der var to mænd i færd med at flygte. Inden for det hele blev, at vi hankede op i den største af murbukkene og styrede mod den del af fængselsmuren, hvor den så lavest ud. Vi kravlede op på bukken, og jeg tog Henrys fod og løftede ham op. Derefter kunne jeg selv hoppe så meget, at jeg lige kunne få fat i murens overkant med fingrene og hæve mig op i armene. Elektrisk hegn. Oven på muren var pigtrådsarmering. Personalet fortæller altid fangerne, at der er sat højspænding på denne pigtråd, således at ingen slipper levende fra berøringen. Det er kun tomme trusler. Jeg vidste nemlig udmærket, at det er almindelig kreaturstrømshegn på 90 volt, der er sat i pigtråden. En række korte, kraftige stød bekræftede dette, da vi var kommet op på muren. På tværs af pigtråden løber en tynd, glat tråd, som er forbundet med et alarmsystem, og det kunne vi allerede høre gjalle i aftenmørket. Et års tid tidligere var en anden morder flygtet fra statsfængslet. Han var meget bange for de elektriske stød og svang sig derfor over tråden med det resultat, at han fik et fald på 5 meter og knuste den ene fod. Han var derfor tvunget til at søge hjælp på en nærliggende gård, hvor konen nok så venligt serverede aftenkaffe for ham, mens manden ringede efter politiet. En time efter flugten var fangen tilbage i fængslet. Dette havde jeg forklaret Henry. Han skulle blot hænge i armene på murens yderside, sætte fra ud efter med foden, hvorefter faldet kun ville blive et par meter. Henry var imidlertid helt fortumlet. Han havde fået mange elektriske stød og glemte frasætningen med det resultat, at han trillede flere meter ind i en mark.
Den madpakke, han havde inden for skjorten, blev fuldkommen mast, og da han kom på benene, så han farlig ud. Fængslets bedste løbere. Vi løb ned mod landevejen gennem en af fængslets rugemarker. Selv vendte jeg bardus ind i et par elskende par, som lå bag nogle træer ved vejens græskant. Jeg tror, de elskende blev mere forskrækket end jeg selv. Jeg håber dog, at den overrumplende pige siden har fået anbragt sine søde hvide trusser, hvor de normalt hører hjemme. Vi fortsatte i stærkt løb mod Juleby Mose og kunne hele vejen høre voldsom larm fra fængslet og hundeglam. Både Henry og jeg havde allerede hele sommeren dagligt spillet håndbold og var derfor meget let til bens. Desuden havde vi flere gange bevist, at vi var Nyborgs bedste 1500 meter løber. Vi fortsatte i løb gennem mosen og satte ikke farten ned, før vi ikke længere kunne høre hundene. Hvor vi befandt os, anede vi ikke. Vi listede rundt i de forskellige haver og spiste frugt. Da det begyndte at lysne, blev vi enige om at forholde os roligt om dagen. Vi kom til en gammel gård, hvor vi øjnede en åben loftslem i en af de stråtækte udbygninger. På loftet lavede vi os en hule i noget nyhøstet havre. Om formiddagen vågnede vi ved at høre en bonde tale. Vi hørte bonden sige til sin kone, at lemmene skulle sømmes til, hvis man skulle undgå besøg af de to flygtede fra Nyborg. Vi forholdt os fuldkommen stille, til det blev aften. Så maste vi en loftslem op og kravlede ned. Fra en tørresnor lånte vi noget tøj, og samtidig opdagede vi, at der blev holdt høstgilde på gården. Den gode mad ville vi godt havde haft en bid af, og vi lå vagt i haven, indtil gildet æbbede ud, og vi kunne høre, at der blev sagt godnat. Fire kale gik til deres værelser, det samme gjorde to piger, der tjente på gården. En times tid efter, at alt lys var slukket, listede vi os hen til spisekammervinduet. Aldrig havde jeg set Henry, som da han lirkede vinduet op og kravlede ind. Han var jo også professionel tyveknægt. Jeg blev udenfor og tog imod ost, smør, brød, hjemmelavet pølse, resten af en stor flæskesteg, 10-12 pilsner osv. Det blev alt sammen stoppet i en sæk. Allersidst langede Henry en stor brødkniv ud til mig og fulgte selv efter. Senere har jeg erfaret, at gårdejeren ikke var i tvivl om, hvem der havde aflagt ham besøg om natten. Da han ydermere om morgenen så, at loftslemmen var opbrudt, gik han ind og ringede til politiet. Jeg mente nemlig, at vi var brudt ind på loftet, og at vi stadig var der. Politiet kom med stor udrykning og omringede hele gården. Men der var Henry og jeg for længst over alle bjerge. En sæk over hovedet. Hen om morgenen nåede vi en mark, hvor der stod et tærskeværk. Vi spiste os et stort og overdådigt måltid med øller, og vi kom begge til at føle os vældig godt tilpas. Henry klagede ganske vist lidt over, at han frøs, men det klarede jeg ved at tage nogle tomme kornsække og skære huller til arme og hoved. Den fik han så over sig som ærmeløse trøjer og et svært ræb om livet. Han så unægtelig grinagtig ud og kunne for den sags skyld godt have friet til Egtvedpigen. Vi vandrede om natten og sov om dagen, men var meget forsigtige med at komme ud på vejene. Anden dagen efter vores flugt lagde vi os til i en halmstak. Henry blev meget bange, da jeg fortalte ham, at halmen sandsynligvis ville blive brændt af, men at der ikke var fare på færde, så længe kornhåbene endnu stod på marken. Mens vi lå i stakken, kom om eftermiddagen et par gale med et nyt læs halm. Vi kunne ikke se dem, men ligge inde midt i stakken og høre hvert ord, de sagde. Det var åbenbart en ældre og en ung, nærmest halvåndssvag kale. Den gamle blev ved med at fritte den unge om hans erfaringer med piger. De var ikke store, men den unge ville meget hellere tale om sin nye knallert. Han prallede af den, som om det var verdens dyreste sportsvogn. Så begyndte han pludselig at snakke om at brænde halmen af. Han spurgte den ældre om, hvor mange dunke benzin, der skulle bruges. Dette opfattede Henry som om, at de stod lige foran til at futte hele stakken af. Jeg havde et mas med at holde ham tilbage, så vores gemmested ikke blev opdaget. Hunde og fly.
Ild kom der ikke, men til gengæld et frygteligt regnvejr. Vi blev gennemblødte i stakken, og da vi om aftenen fortsatte vores flugt, var det galt med Henry igen. Nu havde han fået våde fødder. Enden blev, at jeg listede mig ind på en gård i rummet foran karrekammerne og stjal alt, hvad der var af gummistøvler. Henry fandt et par, der passede ham, og da jeg syntes, at det var synd, at alle kælene skulle mangle støvler, så smed jeg resten ind gennem en lem i staldbygningen. Det skulle jeg aldrig have gjort, for lemmen førte direkte ind til kalvebåsene, og en masse af kalvene vågnede med larm og hyl. Vi styrte afsted alt, hvad vores ben kunne holde til i flere kilometer. Vores næste stoppested blev også en halmstak. Solen stod højt på himlen, og Henry havde ikke ro på sig. Til sidst gik jeg med ham til en stor mose i nærheden, hvor vi kunne færdes uset. Her fik vi også vores første bad efter flugten. Bagefter forsøgte jeg at sove i stakken, men Henry gik til en kreator, vandingsvogn i nærheden for at drikke. Da han kom tilbage, blev vi enige om, at vi måtte lade være med at vise os overhovedet om dagen. Det var også nærgået galt for os. Nogle mennesker havde set Henry ved vandvognen, og politiet blev alarmeret. Snart kunne vi fra stakken se to mænd med hunde. Hunde satte kurs mod mosen. Lidt efter kom et par sportsfly og kredsede lavt over området, åbenbart i håb om at lokalisere os fra luften. Jorden brændte os rigtig godt under fødderne. I ly af et af de berømte fynske levende hegn lykkedes det os at komme væk fra stakken og hen til en frugtplantage, hvor Henry kravlede op i et træ for at holde øje med hundene. Selv lå jeg fladt på maven, mens et kompagni soldater marcherede forbi ned mod mosen for at danne kæde i eftersøgningen af os. Nu er vi fanget. Vores store madpose havde vi gemt i et hult piletræ. Der måtte vi efterlade den, da vi ud på aftenen søgte videre i den retning, vi mente Odense lå. Vi stjal frugt i haverne og ville også have haft et par cykler. Vi fandt også et par cykler på en gård, men tog ikke tage dem, fordi vi ikke havde cykellygter. En lille bemærkning ved denne lejlighed viste tydelig stemningen omkring min flugt. Den ene cykel var en dejlig ny dameletvægter, og da vi forlod stedet, klaskede jeg min hånd i sadlen og sagde til Henry, at jeg hellere ville sove ved denne røv, som har siddet her, end at rende og tosse rundt på den måde. Dette fortalte Henry senere til politiet, og dette blev straks udlagt som om, at jeg havde ville voldtage den tjenestepige på gården, der var cyklens indehaverske. Farlig mand skulle jeg jo med djævelens vold og magt gøres til. Vi travede videre hele natten. Henry var tobakshungrende, og jeg måtte flere gange holde på ham for ikke at gøre indbrud efter cigaretter. Pludselig stod vi ved et vejskilt, der gjorde os uhyggeligt lange i ansigterne. Vi var gået i ring, men vi vendte ikke om, fortsatte og rendte omtrent næsten ind i statsfængslets mur. Sikke en fart vi fik på for at komme væk. Henry ville gerne hjem til København, hvor han havde et damemenneske af en slags, og jeg ville gerne af med ham, fordi han var for risikabel at være sammen med. Meningen var, at han skulle forsøge at snige sig ombord på en færge. Vi gik langs skinnerne ned mod havneterrænet, hvor jeg fik ham til at skille sig af med en brødkniv, der sad i et reb omkring hans liv. I det samme begyndte Henry at grine fjodet. Nu er det sket. Vi er fanget. Der kommer der politi. 20 meter fra os så jeg to riffelbevæbnede betjente kom gående imod os i månelyset. Ingen af os var i tvivl om, at det var os, betjentene søgte. Jeg hviskede til Henry, at han skulle lade som om, at han ikke havde set dem og ikke se sig tilbage. Jeg var klar over, at spillet ved et øjeblik kunne være ude, og at vi på mindre end en halv time kunne ende bag trammerne i statsfængslet igen. Der var ingen mulighed for at slippe fra betjentene på det her sted, hvor vi befandt os. Men et par hundrede meter længere fremme ad vejen kunne jeg se en bygning. Vi fortsatte derfor vores gang så roligt det kunne lade sig gøre. Men længe var det ikke, før der blev råbt holdt. Betjentene var kun få meter fra os nu. Vi lod stadig som om vi ikke havde bemærket dem, og jeg begyndte at tale med høj stemme til Henry,
for at nå hen til bygningen, inden de råbte os an igen. Klokken er snart mange, du, sagde jeg. Vi må se at komme i seng. Jeg skal tidligt op og malke i morgen. Vi har en kvie, der altid sparker, når der malkes osv. Jeg tror nok, at jeg heller ikke uden grund forresten virkede meget landbrugsfaglig, og jeg fortsatte i samme skure. Betjentene reagerede efter beregning. De gik lyttende bag os, og lige før vi nåede bygningen, råbte de os an. Holdt et øjeblik. Jeg vendte mig om og spurgte, om det var os, de talte til. Det bekræftede de. Jeg lød som om, at jeg var meget tunghør, og efter at politifolkene flere gange havde gentaget deres ordre, og at vi kun var en halv snes skridt fra bygningen, sprang jeg lynhurtigt omkring hushjørnet, således at betjenten ikke kunne bruge deres skydevåben mod mig. Det sidste, jeg hørte, var, at Henry grædende råbte, I må ikke skyde mig. Det er ikke mig, der er kældernes morderen. Det er ham, der løb. Hvad der mere skete, ved jeg ikke. Henry var taget, og få minutter efter hørte jeg en mængde biler standse op, og den måneklare himmel blev yderligere oplyst af projektører for vognene. Faldt i kanal. Alt, hvad jeg havde i mig, blev givet på den efterfølgende løbetur. Over markerne bagved, indtil jeg nåede et område, hvor sindopsplanterne voksede mandshøjt. Det havde regnet, og planterne var dyngvåde. Hjertet hamrede, og jeg troede faktisk, at det var sket med friheden. Vejret var stille, og lyde kunne høres på meget lang afstand. Ikke mindst betjentenes kommandoråb til deres hunde. Senere har jeg erfaret, at det var den omstændighed, at så mange hunde, vist nok omkring 30, blev sluppet løs, der reddede mig. Der var nemlig hanhunde og tæver i en stor blanding, og de blev meget mere interesserede i hinanden, end i at spore mig. De gik for fuld fart videre gennem sindersmarken. Jeg troede ikke rigtig mere, at jeg kunne undslippe, og tænkte faktisk mere på den tilfredsstillelse i, at betjentene ville få deres fine uniformer ødelagt ind i den våde sindersmark. Så meget fart havde jeg på, at jeg røg i en flere meter bred afvandingskanal. Da jeg kom op på den anden bred, kunne jeg til min glæde høre, at afstanden til mine forfølgere var blevet øget. Til sidst nåede jeg frem til nogle jernbaneskinner, der var strækningen mellem Nyborg og Odense, og der var livlig trafik. Banelæmet kom mig svært tilpas. Jeg fortsatte nemlig til fods ad den mod Odense, helt sikker på, at hundene ikke ville kunne finde mit spor her på grund af den stærke lugt af en præneringsvæske i svællerne og togenes udstødning og spildedamp. Godt 3 kilometer fremme turde jeg ikke længere fortsætte ad banelæmet, men drejede i stedet ind over markerne. Dødtræt var jeg, og desuden vil det snart blive lyst. Jeg søgte derfor op på en gård staldloft, hvor jeg brød mig ned i noget utærsket havre. Jeg faldt i søvn omgående og vågnede først, da solen stod højt på himlen. Hørte soldater blive instrueret, og i stallen nedunder kunne jeg høre gårdejeren og hans kone gå og snakke, mens de mugede ud. Senere på formiddagen kom også en deling soldater og gjorde rest. Lige under taget, hvor jeg lå, der sad de. Så nær var jeg soldaterne, at havde jeg rakt en hånd ned, kunne jeg have løftet en af deres bajonetter af. En officer gav instrukser om, hvordan de skulle forholde sig. Det var nemlig mig, de var sat ind på at skulle fange. Og de instrukser genkendte jeg fra min egen tid ved den danske kommando i Tyskland. I skal affyre 3 skud efter hinanden, men sørg for at ramme med det første. Bagefter skal I sige, at I ramte med det sidste skud. Død mand sladrer ikke, og ingen kan se på de tomme patronhylstre, hvilken projektil der ramte. Det var ikke lystigt at høre på. Soldaterne drog videre, og det samme gjorde jeg, da mørket faldt på. Ud på banelinjen igen og videre mod Odense. Sulten var jeg som bare pokker, og det gav et stik i maven på mig, når jeg tænkte på den mængde dejlige mad, Henry og jeg havde efterladt i det hule piletræ. Efter kort tids forløb kunne jeg se en lille station. Det var Juleby. Her var et stort vigespor, hvor godstogene holdt, mens persontogstrafikken passerede. På vigesporet holdt et meget langt godstog, men til alt held så jeg straks, at der i hver ende var en vagtpost. Det var vagtens cigaretglød i mørket, der fangede min opmærksomhed.
Fra den side, jeg kom, kunne jeg ikke nå hen til toget uden at blive set. På den anden side lå den lille stationsbygning med en lang, smal have med et hjørnehæk omkring. Jeg kravlede langs banelinjen og over den langt fra toget. Så nåede jeg frem til stationsforstanderen bag hjørnehækken. Jeg havde ikke stået der længe før et tog brusede forbi, og kort efter blev der fløjet afgang for godstoget. De to vagtposter gik ind og satte sig i en personvogn, som i mellemtiden var blevet koblet til godstoget. Da toget satte i gang i retning mod Odense, sprang jeg op på trinet til et bremsehus midt i toget. Under en jernbanevogn. Da vi var nær Odense, saknedes farten, og da vi ganske langsomt rullede ind på stationen, besluttede jeg at krybe væk fra bremsehuset af angst for, at man skulle gennemsøge vognene. Jeg turde imidlertid ikke løbe væk fra toget. Jeg havde aldrig nærmere studeret undersiden af en jernbanevogn. Det kom jeg til nu. Jeg konstaterede, at hjulaksen drejede med rundt, når toget kørte. Den kunne man med andre ord ikke hænge i. Men på den anden side af akslerne var nogle stænger, der hang i svære kæder. I enderne af stængerne var bremseklodserne monteret. Det lykkedes mig nu at anbringe mig siddende på den ene bremsestang, liggende med overkroppen ind over aksen og støttende med hænderne på den anden stang. Hjulaksen løb således rundt ind under armene på mig. Denne fidus kendte jernbanepersonalet godt, skulle jeg snart erfare. Jeg havde næppe fået mig indbragt, før et par portører kom gående fra vogn til vogn og stak en jernstang ind mellem hjul og bremseklodser. Ved at vippe med bremseklodserne kunne de mærke, om der sad nogen på tværstiveren. Jeg nåede lige at få mig hævet op på aksen, før de vippede med bremseklodserne på min godsvogn. At det var mig, man ledte efter, var der ingen tvivl om, for min flugt og min person blev livligt diskuteret af jernbanefolkene. Da toget var gennemsøgt på alle ledere og kanter, blev der fløjet afgang igen, og jeg hoppede tilbage på bremsestængerne. I Fredericia blev gennemsøgningen gentaget. De unge banefunktionærer var særlig ivrige. De ældre sagde, at der ikke var grund til alle disse anstrengelser, for det hævdes, at kældernæsmorderen var set i Jylland. Om morgenen, da det var blevet lyst, så stoppede toget igen i Lunderskov. På det store baneterræn stod flere hundrede godstog, og det fik mig til at tro, at mit godstog også skulle blive der foreløbigt. Uset kom jeg igennem baneterrænet og ind på en nærliggende mark, hvor en halmstak igen blev mit skjul. Her besluttede jeg at blive nogle dage, til der var faldet ro omkring min flugt. Om dagen blev jeg i stakken, om natten listede jeg mig rundt på egnen og søgte efter mad. I nærheden lå en forfalden gård, der så meget ubeboet ud. I haven, hvor jeg stjal æbler, voksede græs og ukrudt hoftehøjt. En aften mente jeg at se en mandsperson ved vinduet inde i det mørke hus, men da jeg forsigtigt kiggede nærmere efter, var manden forsvundet. Den næste aften stod en æske jagtpatroner i vindueskarmen, og jeg opdagede desuden, at der på væggen længst væk fra vinduet hang et gevær. Senere havde politiet fortalt mig, at det var en gammel eneboer, der havde gården, en af egnens virkelige originaler. Han cyklede hver dag til Lunderskov, hvor han fik maden på et pensionat, og gennem 21 år havde han dagligt på et bestemt tidspunkt stået på stationen for at tage imod en englænder, han engang havde forelsket sig i, men som aldrig kom. Den gamle særling havde imidlertid opdaget mig. Han havde lagt forskellige fælder i form af sytråde og lignende på de steder i haven, hvor jeg gik. Jeg hørte bilen, mens jeg lå i stakken, men politiet har formentlig næppe festet større lid til den gamle originals forklaring. Patronæsken i vinduet havde han stillet for at skræmme mig væk. Efter godt en uges forløb, hvor jeg strejfede rundt, fandt lidt føde og smuglyttede radiovis ved folks vinduer, besluttede jeg en aften, hvor vejret var meget grimt, at se at komme videre. I ly af mørket og regn listede jeg mig igen ned til Lunderskov station og kryb op under en stor benzinvogn, på hvis side var malet Hamburg. Næsten en luksusrejse. Det blev næsten en luksusrejse for mig, da toget startede næste morgen.
Helt oppe under tanken var en bred jernplade, en slags hylde, hvor jeg kunne ligge udstrakt på ryggen. Det gik strygende. Først da vi havde passeret den dansk-tyske grænse, stoppede toget, og min tankvogn blev rangeret ind på et sidespor. Jeg kunne intet vide om, hvor længe min vogn skulle holde her, og der var ikke andet for mig, end at prøve at finde et andet sydgående godstog. Jeg kravlede frem, på terrænet holdt godsvognen i hundredvis, og jeg gav mig til at søge efter fragtlejlighed. Da jeg nåede ud i yderkanten af rangerterrænet, fik jeg pludselig øje på 4-5 tyske gendarmer med stålhjelme og gevær. Samtidig med at jeg opdagede de hjemklædte gendarmer, så de også mig. Nu var gode råd dyre. Jeg ved egentlig ikke, hvad der sker i hovedet på en i sådan et øjeblik, hvor ens dyrekøbte frihed står på spil. Men i hvert fald stod jeg pludselig med en gammel bundløs spand i hånden. Nærmest i drømmetilstand havde jeg samlet den op, og nu gik jeg så roligt, som jeg formåede, langs med godsvogne og følte på akslerne for at give det udseende af, at jeg var ved at smøre dem. Det blev taget for gode varer, og et øjeblik efter gik jeg igennem gendarmkæden, uden at nogen sagde noget. Da jeg var kommet et godt stykke videre, kom et godstog langsomt kørende, og jeg sprang videre på i farten. Toget var meget langt, og en halv snes ladvogne var læsset med hver et par cigøjnervogne. Jeg antog, at de tilhørte et omrejsende tivoli. Jeg havde regnet med, at cigøjnervognene var tomme, men da jeg ville lukke mig ind i en af dem, begyndte et kvindemenneske pludselig at skrige op på tysk. Jeg drejede skyndsomt nøglen om i låsen udefra og søgte længere bagud i togstammen, hvor jeg skjulte mig under en anden beboelsesvogn. Op ad formiddagen kom vi til Rendsborg, hvor jeg hoppede af. Mens jeg gik på baneterrænet, dukkede pludselig en banefunktionær op. De må hellere se at forsvinde, sagde han. Hvis politiet kommer, får de en bøde på 4 mark. Siden Henry blev taget i Nyborg, havde jeg faktisk ikke fået anden mad end den frugt, jeg stjal i haverne, og jeg var efterhånden temmelig mat af den ensidige kost. I de følgende uger, hvor jeg flakkede omkring i Nordtyskland, lykkedes det mig dog snart at få bedre ting at spise. Et indbrud i en købmandsforretning hjalp betydeligt på sulten. Det var min hensigt at søge til fremmedlegionen, men først vil jeg lige se mig lidt omkring i Tyskland. Jeg var jo langt fra ukendt med landet. I 1947-48 var jeg udstationeret ved den danske brigade i Aurich, hvor jeg havde flere bekendte, som jeg gerne ville besøge. Måske trængte min soldaterkæreste hernede stadig til en sovekammerat. Hun var dengang meget glad for mig og blev ved med at skrive til mig i Danmark, selv efter jeg blev gift med en sød, meget varmblodet, rødhåret dansk pige, nem jeg fik en datter. Stjålen cykel med helvede. Da jeg havde trædet rundt i nogle dage, lykkedes det mig at stjæle en gammel herrecykel, og den blev på den måde et held i uheld for mig. Nogle dage efter, at jeg havde fået den, blev jeg nemlig påkørt af en tosse på motorcykel. Der skete ikke meget andet, end jeg fik nogle knups, men den gamle cykel var helt ødelagt. Flere vidner til ulykken sagde, at skylden var motorcyklisten. Denne spurgte også, om vi ikke kunne ordne sagen uden politiets indblanding. Det havde jeg naturligvis intet imod. Politiet var jo ikke ligefrem det, jeg længtes mest efter at hilse på. Det endte med, at jeg fik 170 mark i erstatning for cyklen. Hos den nærmeste købmand provianterede jeg grundigt mad, cigaretter, chokolade og en barbermaskine, så jeg for første gang siden flugten kunne blive barberet. Lyst til revanche. Så gik turen til Aurich på en anden stjålen cykel. Forinden havde jeg været en tur i Hamborg og kigge på byen. I Aurich væltede minderne frem fra min tid hernede. Jeg havde ikke haft mange damebekendtskaber hernede dengang. Jeg var jo hjemme forlovet med verdens dejligste pige, som aldrig i sin breve til mig forsømte at fortælle, hvor glad hun var for mig. Det skal dog indrømmes, at jeg senere opdagede, at hun havde været mig utro efter nåder af 14 forskellige. Den yngste 15 år, den ældste 66. Blandt hendes elskere var min egen bror og hendes egen far, hvad der kostede sidstnævnte 3 og et halvt år.
års fængsel for blodskam. Så jeg havde ærligt talt lyst til på det felt at tage revanche for sidst, da jeg kom til Aurich. Jeg opsøgte blandt andet en mor med 4 børn, fru Bendix, en sød og velskabt enke med en pragtfuld sangstemme. Jeg fortalte hende, at jeg var blevet sømand, var havnet i Emden, hvor mit skib skulle ligge nogle dage. Vi holdt rigtig gilde på mine medbragte varer, og ud på aftenen kom fru Bendix kæreste. Der blev sendt bud efter spiritus, og det var ikke længe, før vi havde det rigtigt muntret. Da fru Bendix og hendes kæreste ville i seng kl. 23, sagde hun til mig, at jeg bare skulle krybe i seng til hendes datter, et kønt pigebarn på 13 år. Det forslag gjorde mig så rasende, at jeg trods min beruselse omgående forlod lejligheden og cyklede til en nærliggende skov for at sove kæferden ud. Hvor kan mennesker dog være ledet? Gisela, den eneste pige i verden. Et par dage senere kom jeg i Aurich udkant kontakt med en arbejdsmand, der inviterede mig hjem i sit lille hus. Konen var ude at arbejde, og vi sad og hyggede os med det forråd, jeg kørte rundt med i en kasse på bagagebæren. Der kom en ung pige, Gisla, på kort visit. Det var en meget sød pige på 18-19 år. Da hun var gået, fortalte arbejdsmanden mig, at jeg skulle blive om aftenen. Det havde Gisela ligefrem bedt ham om. Det viste sig at være rigtigt. Gisela og konen i huset kom ved spistid, og vi spiste sammen. Det var i parentes bemærket første gang siden min flugt fra Nyborg, at jeg fik varm mad. Familien her fik samme historie om skibet i Emden, og jeg blev inviteret til at blive der om natten. Det samme gjorde Gisela, og det endte med, at hun og jeg sov sammen på divan i stuen. Hun fortalte mig, at hun kun en gang tidligere havde været sammen med en mand. Man skulle tro, at det var meget længe siden, og at hun ligesom jeg selv havde været afholdt fra det modsatte køn i flere år. Jeg befandt mig snart med Gisla som i en helt anden verden, fuldkommen frigjort for de samvittighedskvaler, der havde plaget mig sidst. Jeg lå med en tysk pige og tænkte på min dejlige forlovede derhjemme i Danmark. Jeg følte det som, at Gisla var den eneste i verden. Det var som en dejlig drøm. Den ene nat blev til 8, men som det så tit går med piger, Gisela ville nu ikke give slip på mig. Jeg sagde, at jeg skulle tilbage til skibet i Emden, men hun ville følge mig. Jeg aftalte da på skrømt, at vi skulle mødes på et bestemt gadehjørne i Aurich, efter hun havde været hjemme og pakke. Jeg håbede ikke, at Gisela står der endnu, for jeg cyklede den modsatte vej. Jeg nåede via Oldenburg tilbage til Hamburg, og jeg drev omkring i havneområdet i nogle dage. Jeg kunne bevæge mig meget frit, fordi der jo i forvejen her var søfolk af alle nationaliteter. I Hamburg traf jeg en ung arbejdsløs mand, frisk fyr, der fortalte, at han ville til Fremmedlegionen. Jeg fortalte ikke, hvem jeg var, men vi blev enige om at følges til Frankrig. Vi lagde en plan, og efter den skulle vi mødes 3 dage senere i hans forældres hjem i Lübeck, hvor han skulle hente sit tøj. Jeg kom som aftalt til Lübeck, fandt frem til hans adresse. Jeg konstaterede, at han var hjemme hos forældrene, men da det var blevet meget sent om aftenen, besluttede jeg at vente til næste dag med at opsøge ham. Jeg cyklede i stedet uden for byen for som sædvanligt at finde et sted at tilbringe natten i det fri. Ledte efter høstdag over zonegrænsen. Lige uden for det tæt bebyggede område mødte jeg en spærrebom. Der var ingen mennesker. På den anden side af bommen var der en asfalteret vej, der var brækket op, således at man kun kunne komme videre ad en smal sti. Jeg gik ud fra, at det drejede sig om vejarbejde og gik frem ad stien. I lommen havde jeg et Tysklandskort, jeg havde købt nogle dage tidligere, og på det kunne jeg se, at zonegrænsen gik meget nær Wismar. Jeg var derfor ikke klar over, at jeg faktisk havde forladt Vesttyskland og nu vandrede omkring i ingenmandsland. Stien forekom mig meget lang, og jeg drejede derfor ned ad en markvej til venstre i håb om at finde en høstak at sove i. Det regnede temmelig kraftigt, og pludselig blev en våd klud smasket i ansigtet på mig. Det viste sig til min store forbavselse at være den røde fane med hammer og sejl. I mørket var jeg kommet ind i den russiske zone. Jeg vendte om, men 2 minutter senere løb jeg lige i armene på Folkepolitiet.
Vopuerne, som de hedder, spurgte mig ud, ville se mine papirer, hvad de af gode grunde ikke kunne komme til. Fra en lille grænsevagtstation blev jeg kort efter i en gammel DKV af en mand og en kvinde kørt til en politikaserne, hvor der var en masse kontorer fælles for vopuerne og russisk militær. Hos russerne fik jeg alt i alt en fin behandling. Jeg var klar over, at det ikke nyttede at stikke dem falsk navn eller andre løgne, og jeg sagde derfor sandheden til dem fra første øjeblik. Eller rettere, hele sandheden plus lidt til. Jeg hævdede nemlig, at jeg forsætligt var søgt over zonegrænsen for at få kommunistisk beskyttelse. Jeg fortalte alt om, hvad jeg var straffet for, og om Henrys og min flugt. Russerne spurgte, hvor min kammerat var. Det forklarede jeg. Man satte mig nu til at være oppasser for nogle vopuer, der af en eller anden grund var idømt kvarterarrest på politikasernen. Og om nogle dage senere blev jeg kaldt til en højtstående russisk officer, der meget venligt fortalte mig, at man nu havde kontrolleret, at jeg havde talt sandhed, og at jeg skulle få lov til at få arbejde i DDR. Du har jo været tyranniseret af hævngærige, krigsgale, kapitalistiske klasseforfølgere, sagde officeren. Nu skal du have det godt her i DDR. Jeg spurgte, om jeg kunne få lov til at få noget landarbejde. Det lovede russeren. Desværre viste det sig senere, at det arbejde, man havde tiltænkt mig, var i uranminerne ved Tjekkoslovakiet. På den politikasan, hvortil jeg var blevet anbragt efter at være gået igennem jerntæppet, sad jeg i 14 dage. Så blev det bestemt, at jeg skulle overføres til en lejr for udlænding. Denne lejr ligger kun 10 km fra grænsen mellem DDR og Tjekkoslovakiet. Det blev en lang transport med mange ophold af op til flere døgns varighed. Af og til kørte jeg i bil, af og til i tog, og en gang imellem gik turen til fod. Første ophold husker jeg meget tydeligt. Det var i kælderen under en statslig fødeklinik. Her opdagede jeg, at der også var mennesker, som flygtede fra vest til øst. Russerne stillede dem op på rækker og i galet og spurgte om deres erhverv. Specialister og unge mænd kunne de bruge, såfrem de ikke var flygtet fra Vesttyskland på grund af forbrydelser. Forbryder og gamle mennesker blev ført til Berlin og derfra sendt over til vestberlinske myndigheder. Bademester for de kvindelige fangevogtere. En af de andre opholdspladser på vejen mod udlændingelejren var Tugthus Bautzen, øst for Dresden. Der herskede i det store fængsel en ejendommelig, næsten dødlignende tavshed. Fangerne i Østtyskland fik kun en halmsæk og to tæpper udleveret. Laner kendtes ikke. Maden var derimod udmærket, dog ikke altid rigelig. Efter 14 dages ophold her gik turen om sider den sidste etape til udlændingelejren. Transporten foregik i ambulance. Der var kun 16 mand i lejren af næsten lige så mange nationaliteter. Vagtmandskabet bestod af 8 kvinder, den ældste 37 og den yngste 19. De var alle bevæbnet. Lejren selv var barakker med et gammelt jagtslot som hovedbygning. Jeg blev sat til at passe på lejrens svin og høns, men måtte i øvrigt, i modsætning til de øvrige fanger, bevæge mig frit, både inden og uden for lejrområdet. For uden at være rygter, blev jeg også udnævnt til bademester, ikke alene for mine medfanger, men også for det kvindelige vagtmandskab. For kvindernes vedkommende var det min pligt at bære vand fra en stor kedel i køkkenet til pigernes store, støbte badekar, hvor de badede 4 ad gangen. Der opstod ved sådan lejligheder et vældig leben, for de ville nemlig også have, at jeg skulle vaske dem på ryggen. Det var af og til lidt svært at bevare fatningen, når man kom til at glide i sæben på den bløde hud, så hænderne smuttede frem mod brysterne. Pigerne vinede og skreg, men der var jo ingen tvivl om, at de godt kunne lide dem. Stukket af dansk medfange. Efter et par måneders forløb kom en læge og et par officerer til lejren. Jeg blev undersøgt, og officererne fortalte mig, at nu skulle jeg have min fulde frihed og arbejdsret. Der kunne bare ikke blive tale om landbrugsarbejde. I stedet ville man foreslå, at jeg tog et job i uranminerne. Det blev jeg meget betænkelig ved,
Jeg havde hørt et og andet om uranminerne, og jeg havde ikke større lyst til at ende mine dage der. Da russerne blev klar over, at jeg ikke ville efterkomme deres ønsker, gjorde de kort proces med mig ud af DDR omgående. Jeg blev hævet op på en lastvogn og kørt til byen Hof i den amerikanske sektor. En køretur på næsten 20 timer. Ved zoneovergangen blev afleveret til en gruppe amerikansk militærpoliti og vesttyske kriminalfolk. Vi var i alt en halv snes stykker, der blev udleveret. Vesttysk politi overtog bevogtningen af os, stærkt bevæbnet og udstyret med glubske hunde. Vi fik besked om, at vi kun måtte tale sammen på tysk, og hvis vi ikke lystrede, ville blive skudt ned på stedet. På et amerikansk kontrolsted blev vi ført til afhøring, en efter en. Jeg holdt mig i baggrunden og kom for som nummer sidst. Jeg havde sagt til de øvrige, at de skulle fortælle amerikanerne, at de ikke kunne finde ud af, hvilken sprog jeg talte. Amerikanerne talte en række forskellige sprog til mig, men jeg lod hele tiden, som om jeg intet forstod og ikke sagde et ord. De undersøgte mit tøj, men jeg havde fjernet alle fabrikationsmærker. Til sidst blev den øverstkommanderende officer fuldkommen rasende, og jeg blev kørt til en større amerikansk garnison. Undervejs talte to amerikanske soldater om, at jeg nok var et menneske med meget ringe forstand, og at russerne bare havde sendt mig over jerntæppet for at slippe for mig. US-korporalen sagde, men os skal russerne ikke narre. I den amerikanske garnison gik mit skuespil i vasken. Iblandt mine medfanger fra DDR var nemlig en sømand fra Gråsten i Sønderjylland. Og for 20 cigaretter sladrede han om mig til amerikanerne. Så klappede håndjernene i, og der blev tækket en masse på fjernskriverne. Sultestrække. Kort efter havnede jeg i et undersøgelsesfængsel i udkanten af Hof. Her sad 20 mænd og 10 kvinder. Mit ophold her varede 3 måneder. Så fandt man pludselig ud af, at jeg skulle have hjulpet en medfange til flugt, og jeg blev igen belagt med håndjern. 8 bevæbnede og meget nervøse betjente med 2 hunde førte mig til et salatfad, og for at det ikke skulle være løgn, blev eskorteret af 2 mand på motorcykler. Ingen fortalte mig, hvor vi skulle hen. Jeg blev temmelig mistænksom og spurgte, om det var meningen, at jeg skulle bringes et eller andet afsides sted for at blive henrettet. Man svarede, at tyskerne ikke henrettede fanger. Nå, sagde jeg, så har I da ændret jer temmelig meget, for under krigen gik det da udmærket med henrette fanger. Populære gjorde denne bemærkning mig naturligvis ikke, men tyskerne rykkede trods alt ud med sproget. Jeg skulle indsættes i tugthuset i Beirut, 80 km fra Hof. I Beirut tugthus blev jeg spærret inde i en celle, der mere lignede det indvendige af et pengeskab. Jerndør og dobbeltarmering for vinduet. Inventaret var en jernseng og en taburet. Hunde vrimlede det med i fængslet, og kosten var uspiselig. 5 gange om ugen fik vi spinat. Det var hakket lucern og godt med mælkebøtter. Det var da heller ikke længe før jeg gik i sultestrække. Efter at denne var indledt, gik der 4 dage. Så kom fængselsdirektøren og meddelte mig, at ville jeg ikke spise, kunne jeg for hans skyld godt krepere. 5 dage senere kom så chefen igen, og jeg bad ham forsvinde og i øvrigt ikke smække sådan med dørene. Da der i alt var gået 13 dage, kom han og var pludselig fuldkommen forandret. Kan vi ikke tale os til rette, spurgte fængselsdirektøren. Han medbragte cigaretter, dansk smør og frisk brød. Han nærmest tryllede mig om at spise, og det efterkom jeg. Samtidig lovede han at gøre alt, hvad han kunne, for at få mig sendt hjem til Danmark. I 11 dage havde jeg det fint, så blev jeg hentet af 4 betjente, der førte mig til lægeundersøgelse. Det viste sig, at jeg af retten i Bamberg var blevet idømt 10 dage straffecelle på vand og brød for hjælp til en fangeflugt fra fængslet i Hof. Og nu ville man sikre sig, at jeg kunne tåle 10 dage på sparekost. Det mente lægen sagtens, jeg kunne. Straffecelle. Jeg lavede rent ud sagt et helvedes hus for ledelsen, da de puttede mig i straffecelle. Jeg rev mit tøj i laser og smed det i hovedet på fængselsbetjentene, som meget bittert gjorde mig opmærksom på, at den slags kunne jeg skam ikke tillade mig, når jeg ikke engang betalte skat i Forbundsrepublikken.
Et par dage senere fandt jeg en stenstump i cellen og begyndte at krasse i væggen. Jeg opdagede da, at pudset sad meget løst, og det samme gjorde murstenene indenunder. Da jeg havde fået de første mursten hævet ud, kom fængselsbetjentene farne, de tilkaldte lægen, som jeg smed min humbler, brød og vand i hovedet på. Fængselsbetjentene overmandede mig hurtigt og gav mig håndjern på. Bøjlerne var i stedet for med kæde, forbundet med en stift, og de fungerede derfor fortrinligt som brækjern. Jeg fortsatte derfor med at ødelægge cellemuren og fik efterhånden revet omkring 100 mursten ud. Lægen kom igen og forhandlede med mig gennem trammedøren. Han var eskorteret af 6 grandvoksne betjente, der på et signal sprang ind i cellen og væltede mig om på gulvet og holdt mig, så lægen, der var overbevist om, at jeg var rablende gal, kunne give mig en ordentlig sprøjte, hvis nok morfin. Morgenkaffe hos dansk politi. Der gik en måneds tid på denne måde med evige demonstrationer og slagsmål med tyskerne. Så endelig en morgen kl. 5 blev mit private tøj bragt ind, og jeg fik besked om at skynde mig at skifte, for nu skulle jeg hjem. Men igen skuffede man mig. Jeg blev bare overført til et andet tugthus i Staubing, og her tilbragte jeg 3 begivenhedsløse måneder, inden det virkelig blev alvor. Jeg fik udleveret et halvt rugbrød og et lille stykke ost. Derefter lænkede man mig om håndledene med en stor hængelåst, og kæden slæbte efter mig. Om halsen på mig hængte tyskerne en pakke med privattøj, og så blev jeg sammen med 2 betjente sat op i toget med kurs mod Danmark. Vi gik 2 kilometer til stationen. De 2 uniformerede vogtere var udstyret med pistoler og knipler, men de var såmænd meget flinke. De gav mig lov til at købe forskellige lækkerier, og jeg delte pænt med dem, hvad de var lykkelige for. Men de kunne ikke lade være med at vise, at de var nogle farlige kæle. Det gjorde de ved, at de med jævne mellemrum fiskede den lange kæde op fra gulvet og sad og rumsterede med den, så alle passagererne kunne se, hvilken styg person jeg var. Næste morgen kl. 5 nåede vi til den dansk-tyske grænse. På den tyske side stod et par danske betjente som modtagelseskomité. Fjern alt det kædeværk, sagde de danske betjente. Vi skal nok passe på ham alligevel. Det turde tyskerne ikke, uden at jeg var indbragt i et rum med jern for vinduerne. Inden blev, at de fulgte med ind på dansk område på den nærliggende politivagt. Der sad en ældre mand, chefen, som var vældig flink. Han bød på kaffe og morgenmad til os alle. Tyskerne var ved at tabe både næse og mund. At byde en morter på morgenkaffe, det havde de aldrig oplevet. Jeg tog pænt afsked med mine tyske vogtere, og ledsaget af 4 civilklædte betjente, gik resten af turen nu i bil til statsfængslet i Nyborg. Bag mig lå 8 begivenhedsrige måneder, nogle på fri fod og fulde af oplevelser, de fleste i skiftende former for indspærring. Foran mig lå 15 år af mit liv, der nu skulle tilbringes bag trammer. Før jeg igen kunne vende tilbage til hverdagen som en fri mand, en mand, der nu har det godt og holder af sit arbejde. Og her slutter så beretningen om livstidsfangen Peter Larsen, som fik en livstidsdom for mordet på en købmand i Kældernæs, og senere flygtede fra Nyborg Statsfængsel og blev fanget bag jerntæppet i DDR. I den næste podcast vil jeg gå bag om Kældernæs-mordet. Her vil jeg fortælle om, hvad der førte til, at Peter Larsen kom i politiets søgelys, blev anholdt, varetægtsfængslet og senere dømt. Tak fordi du lyttede med.